Tanker kommer og går, uanset om du ved det eller ej. Det du kan styre, er hvilke tanker du vælger at fokusere på og give opmærksomhed, og hvilke du vælger at lade gå videre. Forestil dig, at du står på en togstation og ser forskellige tog fare forbi. De ankommer, standser kort og fortsætter derefter deres rejse. Når togene stopper, har du et valg. Du kan stige på eller blive stående. Hvis du bliver, kører toget videre uden dig og forsvinder hurtigt fra syne. Alternativt kan du vælge at stige på og følge med toget. Tanker er meget som tog. De ankommer konstant, og det er op til dig, om du vil følge med dem eller lade dem passere. Du har faktisk allerede ekspertisen i at lade dine tanker passere. For eksempel, hvad sker der med dine bekymringer, når du spilder et glas vand? Du lægger dine bekymringer til side for at rydde op. Eller når du pludselig bremser, fordi en cykel krydser din vej, så skifter dit fokus fra dine bekymringer til et mere presserende emne. Du er allerede mester i at skifte mellem tanker. Du lægger typisk bare ikke mærke til det. Tænk over det følgende. Stiger du på de rigtige tog? Dem, der giver dig energi og gør dig glad? Hvad kan du gøre for at stige af, når du indser, at du er stødt på det forkerte tog?